Okay, det her det er sådan et, hvad kan man sige, før at jeg fik installeret den her lysstuerstrib, I kan se. Den ligger stadigvæk herover, inden jeg unboxede den, så det her er optaget fra inden, ligesom for at få et mere, hvad kan man sige, neutralt billede på, hvordan det er, så jeg ikke sidder med en switch og sidder og tænder og slukker for det og siger, nej, hvad sker der meget? Så nu kan I se helt ærligt, hvordan det ser ud lige nu og her, midt om natten. Klokken er næsten 12 udenfor, så der er bælragende mørkt udenfor. Der er ikke nogen gadelygter tændt eller noget, så det er kun lyset herinde i rummet lige nu, som har indflydelse på, hvordan det hele er. Så vi kommer tilbage efter at lave et klip, hvor jeg så viser, hvordan det er, og så prøver selvfølgelig at tænde og slukke og sådan noget der, men nu har jeg også et klip, hvordan det ser ud 100% inden jeg pillede noget. Så I kan lige se det, og så kan I se, hvordan det egentlig ser ud. Så lad os gå i gang med selve unboxingen herovre, så kan I faktisk se, hvordan sådan noget kan foregå, at jeg bare lægger den sådan der. For jer, der er interesseret i det. Nu skal vi så i gang med selve unboxingen af den her lysdiodekæde. Og der er ikke så meget spændende at komme efter, især fordi jeg har allerede klippet den op. Fordi det her, det gider jeg simpelthen ikke til at skulle stå og klippe på video. Så pisse til noget plastik shit. Så jeg har faktisk allerede haft den ude en enkelt gang, så det er faktisk en snyde unboxing. Så der har vi sådan en lille fin en der. Så har vi filmrullen her, eller rulle. Der har vi rullen med de 5 meter på, og det er længere, end man lige umiddelbart selv tænker. Og jeg er ikke helt sikker på, hvordan det bliver lagt op endnu. Så det her, det har sådan noget selvklæbende, sådan noget, altså det har sådan noget klister, noget tape inde bagpå. Og det vil jeg gerne undgå at bruge lige her i første omgang, så jeg vil benytte mig af lidt gaffatape til at sætte det op med midlertidigt. Især fordi lige nu vil jeg bare sætte den op, som jeg tænker, jeg vil gøre det, uden at uden ligesom at sætte den fast. Så ligesom så jeg bare kan prøve mig lidt frem og se, om der er nogle metoder, der er bedre end andre. Så min første idé er nemlig at få noget til at stå foran mig, og så få noget til at stå lige over mig, så det står sådan foran mig, og noget der står bag ved mig, sådan så der ligesom bliver lys på mig, både fra oven og fra siden, og så måske også på et tidspunkt skaffe en rulle til at ligge bagved os. Så har vi selve toiletpapiret her. Det er virkelig lidt bedre end toiletpapir, men det er virkelig sådan noget, who cares. Og ja, jeg ved godt, man kan få sådan nogle, man kan faktisk få sådan nogle, man hedder, af de her lysdiodestriber fra Kina. Men jeg gider ikke til at sidde og vente på det, fordi dem her, der ved jeg det mindste også, at hvis de her ikke virker, så kan jeg garanteret gå ned og brokke mig over det og sige, det her det virker ikke, det er noget lort. Jeg har dog lige prøvet dem først, inden vi begynder at lave dem med det, så jeg ved godt, at de virker, og jeg har ikke set nogen dioder, der ikke lige lyste på dem. Så har vi også en strømforsyning nede der, der virker og er godkendt og det der. Men hvis du får en strømforsyning fra Kina, er den teknisk set så dårligt bygget, så at du lige så godt kan sætte ild til huset selv. Så har vi den her, lille fine her. Det er det, jeg altid skal huske med sådan strømforsyninger her. Godt være, at de er dyre i Danmark og sådan noget, men til gengæld, der er du nok også rimelig sikker på, at det her det er noget, der er tjekket og testet for eventuelle problemer. Hvorimod nogle af dem, du får fra Kina af, hvis du har set folk, der ligesom lukker sådan nogle her op på, fra Kina af, sådan nogle, for eksempel sådan nogle kopi Apple, sådan nogle kopi Apple-opladere, de kan være så ringe lavet, at du kan lige så godt allerede sæt ild til hele dit hus fra starten af og smadre din telefon. Som Rita har selv haft en på et tidspunkt, og den sagde direkte pop. Så midt om natten, der lavede den et højt poplyd, hvor at opladeren faktisk direkte ikke virkede efter. Så hvad der skete med den, det ved vi ikke, fordi den blev smidt ud. Jeg faktisk egentlig gerne have pillet den op og se, hvad der var sket inde i den. Men lige for at informere om det, der er altså en grund til, at vi har, at de er lidt dyrere, når du køber nogle ordentlige. Anyway, jeg håber så, at det her det er langt nok til, at jeg kan tage den fra loftet af og ned. Det håber jeg da. Men det får vi lige at se. Så jeg vil lige lægge det hele op. Det får I desværre ikke lige at se. Men I får at se, hvordan det så hænger der op bagefter, og hvordan det så meningen skal fungere. Så lige 2 sekunder, så prøver vi at sætte det hele op og køre. Okay, jeg har prøvet at sætte det op på sådan et basic måde. Bare ved med hjælp af gaffatape lige nu. Så det er fordi
Sådan her vil det ikke komme til at ligesom sidde normalt. Altså det her det er mere en test for at se, hvor meget forskel det egentlig gør. Og for at se, om det her princip, jeg er i gang med, egentlig er det, jeg skal fortsætte med at benytte mig af. Så det vil selvfølgelig blive ændret, og det vil ændre sig med tiden. Se lige nu, der sidder der, fordi selv hvis ledningen er ikke særlig lang, så enten skal jeg have en forlænget ledning op og hænge, så den kan komme derop af, og så kan controllen eventuelt ligge her eller sådan noget. Selvfølgelig, så det vil sige, at der er nok lige 1,5 meter der lige går tabt på det. Men ellers så har jeg bare sat den op i loftet, så den lige kører rundt. Så kører den sådan rundt om mig selv. Og ideen vil selvfølgelig være, at sådan her vil det ikke være, hvis det var permanent. Så vil det sidde fast derovre. Så vil der gå et kabel, der vil sætte den fast herover, og et kabel, der vil sætte den fast herover, og et kabel, der vil sætte den fast herover. Så det kører rundt i sådan en cirkel rundt om mig. Og så eventuelt gør sådan, så at selvfølgelig så måske skaffe en ekstra en af dem her til. Jeg kan i hvert fald sige nu, det gør en stor forskel på videoen, når jeg optager min webcam. Og vi kan godt lige prøve at se her, hvor meget forskellen er, når vi slår lyset fra på mit... Se, der bliver altså godt mørkt herinde. Så det lyser rigtig godt op. Se, hvis vi kigger på væggen. Så de giver virkelig en del ekstra lys. Og det er bare én kæde, så jeg kunne godt finde på at købe mig en ekstra kæde. Og selvfølgelig gør det her pænt. Det her det er fucking grimt, det her. Men det skal så ændres, og det kan nemlig gøres ved... Vi kan se her, hvis jeg lige får mulighed for at vise det på en eller anden måde. Så er der en lampe her, som ikke lyser ret meget. Du kan se lige her, der kan vi der er en mening, at du kan skære ledende i den her, det her kabel over. Og så lader du simpelthen bare de her to sammen, og så kan du bruge kabler til ligesom at forlænge dem af. Men jeg vil lige prøve at sammenligne, hvordan det ser ud på, når jeg optager min webcam, og så ser vi, hvordan det er. Så 2 sekunder, og så håber vi, at det her det nogenlunde lykkes. Det er selvfølgelig ikke den pæneste måde og sådan noget der, men hey, det her det er en ikke-permanent løsning på et potentielt permanent løsning. Så vi ligesom kan teste, hvordan det egentlig er, før vi begynder at sætte det fast. Det her er så endnu en gang optaget fra min computer af. Og det er, hvor nu er den her skin installeret, og lige nu kører den ikke. Lige nu har jeg den slukket, og det er faktisk ret tydeligt at mærke, at der er markant mindre lys, end når den er slukket. Den vil selvfølgelig blive ændret i, hvordan den kommer til at sidde på, og jeg overvejer så også allerede nu her at købe en ekstra rulle, fordi det er for lidt, men det virker virkelig godt. Så jeg prøver lige, skal lige, fordi det der, den er lidt svær færdig, men jeg tager lige og sådan her. Bemærk, hvordan hele rummet, hvordan min bagvæg faktisk er blevet lys. Bemærk, hvordan det hele ligner mere oplyst herinde. Det eneste problem er, jeg får skygger på mig selvfølgelig. Fordi at der er ikke noget, der lyser herfra. Så det, jeg lidt overvejer at gøre, det er... først og fremmest skal der være noget, der lyser for mig foranfra. Og så skal jeg have lidt ekstra, der lyser oppe af. Og vi kan se bagvæggen, det måske vi ikke gøre noget med. Den bliver lyst fint op med den her løsning her. Men prøv at tænk, det her det er bare en 5 meter kæde til 178 kr. Og det gør en pæn stor forskel, som I nok kan se på, hvordan lyset i videoen er det mere. Der er faktisk lyst herinde lige nu. Så det er sgu rimelig godt, vil jeg sige, til det penge, jeg har givet for det. Der går det i hvert fald op i forventninger. Vi kan faktisk prøve at se, hvordan det ser ud, hvis vi tilføjer endnu mere lys. Jeg har jo den her lille fine... LED, den ser, kan se, hvis nu vi prøver at lyse. Kan se, nu bliver jeg for mørk, ikke? Men så skal vi... det går helt under kigge i det der. Så skal vi gøre et eller andet fis med at bounce op af væggen eller et eller andet mærkeligt. I don't know. Det er kompliceret. Sådan er det med sådan noget her, det er altid... Sådan noget med lys, det er sådan noget eksperimenteringsværk, synes jeg. Det er svært at regne ud egentlig, hvad der er bedst. Sådan et, hvornår er det godt, hvornår er det dårligt, og hvornår er der for meget, hvornår er det for lidt, ikke? Så med at teknisk se med den her, så skulle den egentlig stå sådan her, ikke? Og så skulle jeg lige skrue den ned eller sådan noget. Så skulle den stå og lyse på mig lige så stille og roligt. Selvfølgelig direkte lige på, hvilket
Lige teknisk set kunne tjekke. Det her stativ er faktisk småt nok, til det godt kunne stå bag min skærm, men der vil jeg sige, det vil nok være nemmere at have sådan en LED-lysstribe, så det vil ligesom have noget lidt række det her, ikke, der så lyser på en, for ligesom at eliminere skygger og sådan noget der, så. Det er svært at sige, ikke, men jeg vil i hvert fald sige, alene den her lille fine lysstribe, I hjælper godt på problemet, og det viser helt klart, at et skridt imod gør det bedre endnu, det er at tilføje endnu en lysstribe til. Og det burde i hvert fald lyse værelset godt op. Tænk lige på en lille sjov ting. Hvad hvis jeg prøver at slukke den lampe? Og den her. Hvad hvis jeg slukker min? Det lyser mig lidt mindre op. Og jeg har faktisk de her lys, jeg faktisk kunne bruge på mig. Det virker faktisk rimelig godt. Hvis jeg prøver at slukke min lampe, som der har den her LED-pære i. Prøv at se, hvad der egentlig sker. Det er den, der er ligesom hovedlyskilden herinde i rummet. Og så se, om det hjælper noget. Ja, ikke hjælper. Der kan I se, hvor meget... Hvis jeg prøver at slukke for den her også. Alt det lys, der er her lige nu, er kun lyskæden. Og det ser faktisk ikke tosset ud. Så det viser lidt, at de der lyskæder der, det er nok en rimelig god... idé at for mig at skaffe nogle ekstra, de lyser rigtig godt op herinde. Der er faktisk sådan en hyggebelysning lige nu her, så jeg skal nok have købt mig en ekstra af dem og fundet ud af en mere permanent løsning at sætte dem op med lige nu, som de er lige nu. Er det rimeligt upermanent og ikke særlig smart, så lige få den her tænd igen. Den lyser altid ned på mit bord, og så lige lyse op herinde, så har vi... Så det er helt tændt. Så ja, indtil videre ser det jo rigtig godt ud, og det er da rigtig rart at have det der. Det skal så bare lige forbedres lidt, så det lige sidder lidt bedre. Men ellers så er det meget lovende. Så jeg vil også bare sige rigtig mange tak for at se med i den her video. Jeg håber, at I kan lide det. Jeg faktisk prøver at gøre det her bedre herinde. Altså, grunden til, at jeg meget primært vælger lyskæder, de her LED-lyskæder, det er, at de er for det første billige, de er meget energieffektive. De er nemme at skaffe, de er rigtig nemme at skaffe med, at du kan gå i, for eksempel Harald Nyborg, kan du bare gå ud og samle en 5 meter op, uden problemer. Og en anden ting er bare, de er meget fleksible, og det er ikke sådan, at du har et enkelt sted, der er fokuseret og centreret, altså der har meget fokuseret energi. Problemet med sådan en her, smadrer den, det er også et problem. Problemet med den her, for eksempel, sådan nogle her, jeg kunne godt have købt flere af dem her. Problemet den er, det er meget, hvad kan man sige, centreret på et punkt. Hvis du ser for eksempel, at jeg lyser herover, så er det meget et bestemt punkt lyser op. Så der er et lille punkt, der er hotspots og sådan noget. Det har du ikke så meget med lyskæderne, fordi du har mange enkelte lyskilder over det hele. Det hjælper lidt på det. Så ja. Jeg ved ikke, hvor meget jeg vil sige andet end rigtig mange tak for at se med i den her video, og så håber jeg, at I kan lide det her. Jeg prøver som sagt at forbedre min optagelsesomgivelser. Jamen, ja, det her også fordi en anden ting også er, på et eller andet tidspunkt flytter man selvfølgelig ud, så er det synd, at man har brugt flere tusind kroner på alt muligt lysudstyr til herinde. Selvfølgelig, så havde det selvfølgelig været smart, hvis man har haft noget lysudstyr, der kunne pilles sådan, noget, sådan nogle lamper her og sådan noget. Men det her, det ville jeg alligevel have gjort, da, hvor end jeg ville flytte ud, ville jeg alligevel måske have lavet noget lignende det her. Det fungerer, og det er en billig løsning. Så ja, jeg vil altså bare høre, synes I det laver en væsentlig forskel, og som sagt, beredt på, at der faktisk kommer til at være mere forskel, og selvfølgelig er den her, der webcam slet ikke godt nok til at vurdere det fra, det er nok mest det, som der kommer ud af den her, der er til at vurdere af, men lige for at se det igen, det her, det er uden lysstriben, godt se det, ikke, at, prøv lige at jeg kan sætte mig sådan nogenlunde i midten, det er ret svært. Hej. Jeg kan se, sådan her, det er sådan uden lysstriben, og hvor mørkt der egentlig bliver herinde. Og det er med. Så alle de der mørke områder forsvinder i værelset. Det er så også lidt på grund af, at min lampe har sådan en lampeskærm, der er pis fucking gammel og pis grim og mega noget. Men ellers så vil jeg egentlig bare sige rigtig mange tak for at se med i den her video. Jeg håber, I kan lide, at jeg prøver at gøre noget for at gøre mit indhold, eller min video kvalitet bedre. Ikke fordi det selvfølgelig er nødvendigt, men hey, ja, jeg kan rigtig godt lide det, jeg laver. Selvfølgelig vil jeg rigtig gerne gøre det bedre. Så vil jeg bare sige mange tak for at se med. Og ja, se jer.